Hej Jens. Hej Jens. Tillykke med konfirmationen. Vi er rigtig ærgerlige over, at vi ikke kan være der og fejre dig i dag. Men vi håber, at du får en god dag. Vi er sikre på, at du har sammensat en rigtig god menu med en masse gode danske retter. Jens, som dine kloge naboer, så er vi jo kommet frem til, at vi gerne vil give dig et par råd med på vejen. Men vi har jo egentlig tænkt over det. Du har fast job. Og en solid opsparing. Så det kan være, det måske nærmere er dig, der skal give os et par gode råd, når vi kommer hjem. Men Jens, jeg går selvfølgelig ud fra, at du har holdt fodboldformen ved lige med træning, i hvert fald et par gange om dagen. Og du husker at spise sundt og gå tidligt i seng. Jens, du skal ikke høre på Frederik. Det du har brug for, det er lige en lækker cola, en dejlig burger og så lige en bakke pomfritter. Det er meget bedre end fodboldtræning. Bare lige op med benene, se noget tv, spille noget Farming Simulator. Jens, vi er selvfølgelig rigtig trætte af, at vi ikke kan være med i dag. Men vi lover. Vi kommer til dit bryllup. Ha' det godt, og vi ses.